Ej, nej. Ej, beautiful. Ej, men det er noget, det er ej, det er jo en ja. Ej, nej, godt nok. Ej. Ej, det er fedt. Ja, det er fedt. Hvor er de fået det derfra? Hvor er de fået det derfra? Ja, det ved jeg heller ikke. Men sådan har det altid været over for det hjørne, det der, mens vi er ude her. De er ikke rigtig kloge. Nej, det derovre også, det der. Ja. Ej, det er batteri. Ej, se den der. Gold ring. Ej, flot. Ej, flot. Ej, nej. Den der med. Ej, men flot. Nej, ej, nej. Nej, nej. Ej, ej, hvor er den bare det er. Hvad er det batteri? Nej, det er godt. Ej, det er ikke noget med noget. Nej. Det var det. Det var simpelthen det fedeste. Hvis der kommer flere, det kan jeg. Bare vente. Ja, prøv at høre, derovre på det hjørne der. Du skal bare vente og se det. Ja. Bare vent på det hjørne derovre, der kommer mere. Ej. Det er ikke så. Nej, det er også. Det er også. Nej.